Der findes mange forskellige bakterier på overfladerne i munden og på tænderne, og det er helt naturligt. Hvis tænderne ikke bliver rengjort på daglig basis med en tandbørste, så kan bakterierne i mundhulen klistre sig sammen og danne en sammenhængende bakteriemasse kaldet plak. Man skal børste tænder 2 gange om dagen, gerne morgen og aften. Og så skal man bruge fluortandpasta og så runde eller fejende bevægelser. Hvis man ikke holder munden ren, så kan man få forskellige sygdomme i tænder og tandkød. Det kan for eksempel være huller i tænderne. Det kan være syreskader. Det kan være dårlig ånde. Men det kan også være tandkødsbetændelse, parodontose, altså løse tænder, og svamp i mundhulen. Hvis man bruger en hård tandbørste, kan man risikere at lave hakker i tænderne og skubbe tandkødet ned. Så en hård tandbørste bør man altså kun bruge til at rense afløbet med. Hvis man har svært ved at lave de runde bevægelser med den manuelle tandbørste, så kan man bruge en elektrisk tandbørste, der kan lave de runde bevægelser automatisk og vibrere plakken af. En tand har 5 flader, men tandbørsten kan kun nå 3 af dem. Det er derfor langt de fleste, der har rigtig god gavn af at bruge et hjælpemiddel til at rense mellemrummene. Man skal vælge det hjælpemiddel, der passer bedst til ens egne tænder, til at komme ind og forstyrre plakken med. Det er altid bedst at følge den individuelle vejledning, du kan få hos din tandlæge eller tandplejer, for det passer lige præcis til dig. Man skal også huske at børste tandkødet og tungen. Det er vigtigt at huske tandkødsranden, altså der, hvor tand og tandkød mødes, da bakterier rigtig nemt kan klistre sig fast her og gemme sig for tandbørsten. Som udgangspunkt skal man børste tungen 1 til 2 gange om ugen, og man kan bruge en tandbørste eller en tungeskraber. Tandpasta findes i mange forskellige varianter, men den allervigtigste forskel er, om den indeholder fluorid eller ej. Man skal kigge på bagsiden af tuben for at se, om der står enten 1450 eller 1500 ppm. Og ppm står for parts per million, det vil sige, at der skal altså meget lidt fluorid til, før at det virker forebyggende imod huller.